Hos LabVikar, der ser vi os som en familie, og det vil sige, at vi er vikarernes nærmeste kollegaer, men vi arbejder absolut også i kundens største interesse. Vi er kun tilfredse, når vi har lavet det perfekte match. Vi kører det meget personligt, meget nede på jorden og med nære relationer. Og det vil sige, at kunderne kan også komme med lidt mere end det fagspecifikke, så vi kan ramme det personlige match også. Og kommandovejen er ikke særlig lang. Vi er ikke et stort bureau med mange hundrede ansatte og filialer i mange forskellige byer. Så det er altid de samme personer, man får i telefonen, når man ringer til LabVikar. Nu er LabVikar jo ikke nogen kursusvirksomhed, men vi afholder gerne kurser, der giver værdi for vores kunder og kandidater. Et godt eksempel er, at vi fik en kvinde ind ved LabVikar, som vi ikke kunne få i arbejde, på trods af, at hun havde en uddannelse og 13 års erfaring fra sit hjemland. Men så tog hun vores kursus 2 dage med blodprøvetagning og et stempel fra Dansk Sygehus. Og det er 15 år siden, og hun har ikke været ledig en dag i mellemtiden. Og det gør mig bare så glad. Det er jo det, at LabVikar lever af. Vi er ikke forretningsfolk. Det er hjerteblod. Det er simpelthen drevet af hjerteblod. Og det er de her solstrålehistorier, der nærer vores sjæler og gør, at vi står glade op og går på arbejde hver dag.